It's not easy being green. It seems you blend. For det første arbejder vi målrettet med at reducere vores energiforbrug og vores CO2. Og det har vi gjort så godt i år, så vi er de bedste blandt verdens ledende bryggere. For det andet, så hviler vi ikke på laurbærrene, men vi skruer op for vores målsætning, sådan så vi også i de kommende år arbejder på at blive blandt de bedste. Og for det tredje, og det er måske det allervigtigste, arbejder vi meget målrettet på at engagere vores 40.000 medarbejdere rundt omkring i hele verden. Og de er dybt engageret i at gøre noget for klimaet. Som eksempel kan jeg nævne, at Verdensnaturfondens kampagne Sluk lyset havde deltagelse af mere end 18 lande i Carlsberggruppen, og det er vi rigtig stolte af. It's not easy being green. Emballage er et af de områder, som afsætter et stort CO2-fodaftryk inden for bryggeribranchen. Og på Carlsberg vil vi gerne blive rigtig meget bedre til at arbejde med det fodaftryk. Vi har udviklet en CO2-lommeregner, som vores datterselskaber kan bruge, når de skal udvikle nye emballagetyper, sådan så vi kan være sikre på, at vi også tænker energi og miljøforbedringer ind i det arbejde.